Nu åbner vi dem her, så vi kan se, hvilke donuts vi har været. Det ser fandme lækkert ud. Hey alle sammen, velkommen til den her video. Mig og min kameramand, vi er pissesultne. Så vi har lyst til donuts. Vi har ikke bare lyst til donuts, vi har lyst til både Bronuts og Dunkin' Donuts. Så det vi gør, det er, at vi tager på Bronuts. Vi køber 6 donuts og tager over på Dunkin' Donuts og køber 6 af dem. Som I ved, så har alle donuts, eller så har Bronuts og Dunkin' Donuts ikke de helt samme donuts. Men vi kommer til at købe en helt normal med sukker, en med krømmel, og så en med noget Oreo chokoladekiks. Og så er de tre andre, dem smager vi bare og bedømmer. Så nu knipser jeg, og så har vi Dunkin' Donuts. 3, 2, 1. Så, der fik vi Dunkin' Donuts her. Dem stiller vi lige her, fordi vi skal også have de Bronuts. Så det vi gør, det er, at vi knipser, og så har vi også Bronuts. 3, 2, 1. Så, der fik vi også fat i Bronuts. Nu sætter vi os... sætter os herned. Nu åbner vi dem her, så vi kan se, hvilke donuts vi har været. Det ser fandme lækkert ud. Okay, den første donut, vi skal smage, det er... Vi skal smage den med sukker. Vi starter med den fra Dunkin' Donuts. Det var med noget smeltet sukker. Så lad os prøve. Langt siden jeg har fået donuts. Den smager rigtig, rigtig godt. Jeg synes, man kan smage så meget sukker. Men den er udmærket. Lige sådan ud med. Nu skal vi smage den. For Bronuts er selve de tyrker. Okay, jeg kan sagtens smage forskel. Jeg tror, det er brødet. Eller dejen, den er lavet i. Okay, vi lige rækker den. Så vi lige hoppet et andet sted hen. Men jeg smagte de her sukkerdonuts her. Altså jeg kan sagtens smage forskel på det her. Jeg synes Bronuts er det bedste, for jeg synes der er lidt mere smag i den her. Ja, så den første den vinder Bronuts. Og så videre til krømmedonuten. Det var lidt noget, fordi ved Bronuts der havde de ikke sådan... Ligesom her, bare overdrevet med krømmel. Så jeg glider lidt af, hvor der er noget glasur og krømmel. Og så ja. Så er det Bronuts krømmel donut. What? Det føles som om, at det ikke er sådan... Det er glasur, men det smager så ud i chokolade. Og man kan også smage... Man kan smage donuten meget mere end herover. Så krømmel donuten, den vinder Bronuts igen. Det er sådan en... Lidt af det med sådan noget Oreo kiks. Så den smager jeg på nu. Okay. Den her donut, den smager også virkelig, virkelig godt. Det er bare ikke Oreos der på, det er nok bare almindelig chokolade kiks der på. Men heller ikke dårlig igen. Jeg tager lige en bid mere. Klarer det bedre. Jeg kigger her. Jeg klarer nok, hvorfor det smagte lidt mere... af hvid chokolade, synes jeg. Herinde der er den nok smeltet hvid chokolade. Og det gør også smagen god. Ja. Så hopper vi videre til... Bronuts. Åh jo, det var nok. Okay, den her smager også rigtig, rigtig godt. Ligner ikke, altså... Okay, for den her fra Dunkin' Donuts, der var der jo nok noget hvid chokolade. Det her det ligner nok bare, der er noget Nutella indeni. Det smager godt, men det bliver hurtigt lidt ulækkert. Fordi der også er chokolade her, og masse Nutella derinde. Så...
Oreo Kicks donuten, den vinder Dunkin Donuts. Så i alt så står det 2-1 til Bronos, så den ender med at vinde. De tre andre donuts, som vi har valgt, nogle som vi synes så allerbedst ud. Så dem vil vi stoppe, så dem tager vi også. Det her var en af dem, som vi synes så mega gode ud. Så dem smager vi på. Okay. Jeg er lidt skuffet. Jeg synes ikke, den smager så godt. Den er fin, men jeg synes ikke lige, mig. Den sidste for Dunkin Donuts, det er den her. Den er, jeg kan forestille mig smiley, men ja. Den er lige prøvet på æsken i stedet for. Men stop os ikke for at smage. Wow. Det er det gode om på. Det er også det der samme om på en citronmåne. Men jeg er virkelig citron. Og den er virkelig, virkelig god. Og det må blive den her. Den er oppe med sneakers. I hvert fald en nøddonut. Nød og lidt sneakers på. Lad os smage. Den her donut smager også rigtig, rigtig godt. Der er forskellige smage. Det er både noget sneaker, donut, der er selvfølgelig, og karamel og nødder. Der er virkelig mange smage. Men ikke dårligt. Så er det den anden sidste for Bronuts. Og det er den her. Den synes vi også så virkelig god. Så den smager vi. Wow. Hold da op, der er så mange smag i. Men nøj, så smager den også godt. Den her donut, den kan 100% anbefale. Den sidste donut for Bronuts, det er den her. Den her synes jeg, det er den, jeg synes ser allerbedst ud. Men lad os smage. Jeg havde en fornemmelse af, at de her, de blå og de røde, at det var de der nerds, hvis I kender det. Hvis ikke kender, så kommer der billeder på skærmen lige her. De er nerds, der er på, og de giver virkelig også en god smag. Jeg tager lige endnu en bid, hvor det her suger noget med. Det smager også godt. Det suger bånd, det giver også en god smag. Det var alle de donuts, som vi havde. Jeg tror, jeg var meget af min kamera, vi vil spise dem her færdigt. Og så vil sige tusind tak, fordi I gav os med. Hvis I vil se noget lignende det her, så husk at smide et like og subscribe, fordi så er du en af de seje. Ja, vi ses i min næste video. Hej hej.